Kom med mig på telttur i minus 3 grader. Klokken var 4:30, da jeg var på vej over til det sted, jeg skulle slå mit telt op. Det var lige her, jeg slog mit telt op. Jeg gik i gang med at slå teltet op. Jeg fik slået teltet op, og jeg er rimelig tilfreds med, hvordan det ser ud. Jeg fik lagt mit liggeunderlag og sovepose ind i teltet. Jeg begyndte at koge noget vand, så jeg kunne varme min mad. Maden smagte helt fantastisk. Her var klokken 8:30, og det var pissekoldt. Jeg tjekkede også lige, om teltet stod, som det skulle, og det gjorde det. Jeg vågnede 20 minutter over 6 efter en rimelig lang og kold nat. Jeg pakkede mit telt sammen og skyndte mig hjem i varmen.